Jo, vi har en ny Freezer Records ting op i den her, som man siger. Lige med en gunner on the track. Klik, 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 klik. Skød lidt på hovedet og sådan lidt. Nå, ung hertug, Young Crate op i den her. Er I klar til at høre nogle bars, eller hvad? Så er det nu. Jo, ha. Du burde ryge has og drik tæt. Kan ikke finde mig selv, men jeg ved, jeg er væk. Din sjæl er fanget, når du skrevet i blik. Du bliver bundet, når du tager deres tjek. Ha, ha. Du burde ryge has, drik tæt. Kan ikke finde mig selv, men jeg ved, jeg er væk. Din sjæl er fanget, når du skrevet i blik. Du bliver bundet, når du tager deres tjek. Ha, ha. Hvad så din lille bitch, nigga? Jeg vil ikke være kendt, jeg vil bare have lidt flere klikker. Bare flår som en player, fordi jeg kender de kropssprog, som vejer John Mayer. Kast din hænder in the air. Jeg flyder bedre end en tømmerflod, rider bølgen hver dag. Smag og behag, din dame bærer en plan, der handler om mig og hende, der knækker et lag. Ha, fuck dig, lille bitch, nigga. Ved godt, jeg er hvid, men jeg bruger stadig ord, nigga. Det er rimelig nemt at rime, nigga. Jeg vil bare høst lapper hver dag. Jeg vil dream bigger. Keen spitter, der spytter det ild. Rammer dig med sandhed, når den smager af dild. En pose Kims chips in the mix. Har det for vildt, yo. Rappen den går ned, du kan kalde den for limbo. Ha! Yeah. Klar på det, eller hvad? Jeg har ikke mere, der det. Original spitter MC op i den her, mand. Fuck verden, hashtag fuck alt i verden, forstår I? Skud til alle, der kender mig. Til dem, der ikke kender mig. You better get to know me, son! Ha!